shit, sorry. Yeah. So, yeah. Sorry. Typical. Yes. Yes. Awkward turtle. Det er fordi, at jeg sagde. We're ready. Okay. Good evening again. Yesterday, 2 elder people escaped from the elder home and they stole a lot of money. That was my sentence. Okay, nu har jeg hovedet. Hvad er det shakehakken? Det er jo ikke Okay, stop! Jeg håber ikke, du filmede med dig. Okay, stop! Amanda kalder sig! Ej! Det blev til med tænderne. Det sagde jeg jo. Det er sådan lykket. Okay, stop that! Now we're gonna see the new Gangnam Style, the new Harlem Shake. We're gonna see some Goat hits on YouTube. Yes. Kunne vi ikke tage den her om, fordi at, og så kan du filme jer og sådan noget. Nej, ikke nu. Okay, stop me. Ali Vanelli is now live from the Bird Awards. Take a look. Anyway. Amazing, aren't you? How are things going with Justin? Justin Bieber. We're not together anymore. Oh, that's sad, huh? No. No? Not really. But he's so handsome. Mm-hmm. Yeah, I did actually. Oh my god. So, how big? That was a big old. Well, how are things going with your career? Good. I just ended my tour with the Spring Breakers. Okay, who are you with? Vanessa Hudgens, Ashley. Oh, Ashley. I can't remember. And someone So else. you are high. Skal vi fjerne det noget der? Skal vi fjerne det så? Vi har ikke set den komme. Ej, det var ulækkert. Han var forbundet til det. Det tror jeg. Okay, i gang. Altså, jeg har gjort det her med flormelis, så det måske være skønt. Jeg skulle ikke stoppe. Nej, bluish. Vent lidt. Det vil jeg gerne. Vent lidt. Musikken stopper, så er det ikke sjovt. Okay. Jeg har en ryger stort. Guys, don't smoke. Welcome to Sports News. We're now going to see two girls. Well, Now to the weather. Friday. Yay. Oh my god.
Sunday. Jamen, det kan man se. Hvor skal jeg stå derovre? Oh, Jesus. Og de der vand der, ikke også? Prøv lige, de har ødelagt min fod. Og tænk, hvis det var alkohol, ikke også? Ja, så var det noget på det. Okay, I klar? Nej. Alex, du skal spille. Men jeg skal over på den anden side af dig. Nej, men skal jeg ikke. Okay, hvor kan jeg stå hen? Du vil lige se, du har set hvad? Du skal klar til lige, når jeg går ind i billedet. Du kan følge med der. Er jeg inde i billedet? Nej, prøv at gå lidt længere mod jer. Jeg kan bare høre det der vand der. Nu er du inde i billedet. Nu er du inde i billedet! Okay, klar? Men Jan, rammer du selv billedet? Hvis jeg rammer dig. Jan, du kan godt selv bare lave sådan en hånd sådan op mod fredag. Jeg skal bare smide det sådan, at det ligner, at det bare... Ja, bare sådan... Er jeg inde nu? Det kunne være, inden du smider, at vi lige skulle øve det først. For at se. Du ved, det er spild af vand. Prøv. Okay, Ikke smide vand nu, fordi du skal fortælle om fredagen. Vi når ikke søndag og... Nej, vi skal lørdag. lørdag og søndag. Bare fortælle om fredagen. Okay. Og du skal også sige Cardiff. Welcome to the way. Det laver jeg ingenting. Du gør det. Oh my god! Andrew, no! Oh my god! Oh my god. No, Andrew. Fedt nok. Det er Jannes vand, der er her. Okay, jeg henter lige din... Nå jo, jeg fik ikke ringet. I'm gonna fix it now. And that was a very wet weather. And that's the news. Thank you for tonight. And Gonna go. thank you for watching British News. And if you liked it, don't go back. Thank you all for watching the British News. If you liked it, never come back. Thank you for watching the British News. And if you liked it, never